Hej igen, guys. Det her er episode 2 af Gøjler på eventyr. Ja, og i dag skal vi finde mad. I dag skal vi finde mad og mine lidt mere. Og jeg synes eftersom det... Jeg går op og finder mad. Jeg går op og finder mad, fordi det er mig, der filmer. Jeg har lige jeg har 7 bøffer. Jeg har fundet diamant. Jeg har 7 bøffer. Så går der ned igen. Goddammit. I sidste episode, så vi sådan ikke rigtig lavet noget. Jo, vi fik minet. Nej, du bliver altså også nødt til at mine. Nej, jeg ved godt, du hader at mine. Men det er lidt ligesom i ordet Minecraft. Ej. Jeg kan heller ikke lide at crafte, så jeg ved hvorfor jeg spiller det her spil. Jamen, skal jeg gå op og fange noget, eller finde noget mere, eller? Jamen 7 bøffer, det er ikke nok. Jo, det er fint nok til at starte med. Nej, jeg har en Mark, vi har jo den der zombie farm. Vi kan bare farme zombier. Hvad siger I? Hvad er det, jeg kan høre? Skal jeg lave Diamonds! Bobalicious! Jeg fundet igen. Jeg fandt 3 også. Dejligt, man. Så har vi 5 diamanter. Hvor mange har du? Har du kun 2? Guys, jeg har ikke en torch, og jeg er nede med. I'm about to level up! Level 8! Skal vi lave sådan den der encanter hurtigt? Encanter? Jeg kan lave... Jeg har fundet lava i hvert fald, så... Og jeg har en bucket. Jeg har fundet en masse af gange. Mere diamant! Kraftedeme med mere diamant. Okay, men det ligger nede i en lava. Hallo alle jer andre på den her server, ikke? I er bare fucking noobs. Det er bare mig og resten af alle diamanterne. Jeg har en mindre lille problem. Jeg har fundet flere diamanter, jeg ved ikke hvor mange der er, jeg tror kun der er 1. Men det ligger nede ved en lavaflod. Tag den lige værd, det her. Så den diamant er mere værd end dit ynkelige liv, Rasmus. Okay. Præcis. Jeg tager først lige guldet. Wow! Når I ser det her på YouTube, så rage quit over, hvad jeg lige gjorde. Hvad gjorde du? Jeg var lige ved at falde i lava. På grund af at du græd direkte? Nej. Fordi jeg gik sådan, og så regnede jeg sådan med, at der var en kant, men jeg nåede lige at trykke Q. Nå chef, hvad nu ikke gør, hvad nu prøver. Men har du egentlig Quake Pro med? Nej, jeg spiller ikke med Quake Pro. Jeg spiller med 90 Field of View. Er det ikke vildt irriterende for dem, der ikke er vant til at spille Minecraft? Det ved jeg faktisk ikke, hvor sjovt det er at se på. Men jeg regner med, at man sådan vender sig til det. Det gør jeg, og det er meget bedre. Så alle laver, der styrer her, I skal spille med Quake... Eller I skal ikke spille med Quake Pro. Altså, I går bare sådan ind i Escape, ikke? Og så går I ind i Options, og så kan I se den her FOV, sæt den til 90. Hvad lige sagde du lige? I går bare sådan ind i et skab. Nej, det er rimelig sikker på, at jeg gjorde. Men det får vi at se, Rasmus. Eller Magnus, vi får det at se. Vi får det at se på YouTube. Sagde du escape, eller man kan bare sådan et skab? Det var lige escape, tror jeg. Magnus, du lytter seriøst det lort. What the fuck? Du hører lort, simpelthen. Du lytter af lort. Ja, du lytter af lort. Desværre, Magnus, du lytter af lort. Det her, det er så Mark, min indvandrerven. Du lytter af lort. Og simpelthen jeg er mere dansker end du er, så luk røven. Hvad fanden er det, jeg er mere dansker end du er. Skal du ikke bogstaveligt tale din gøjlerklovn? Okay, vi skal ikke have det her. Lad nu være med det der racist. Jeg er hul for helvede. Ja, Hulk er ikke dansker, din kraft. Cool story, bro. Cool story, bro. Tag det igen. Jeg har fået sådan en ordentlig stor lava-hule. Rasmus, jeg ved ikke om det er den samme, som du også fandt. Jeg vil prøve at stoppe den her lava-katastrofe. Jamen, jeg er bare level 4. Jeg er level 12. Eller faktisk, jeg er kun level 11. Jeg mangler sådan 1% eller sådan. Cheater! What the fuck? What the fuck? Der er mange flere diamanter. Der får lige pludselig en fucking creeper ned i ansigtet på mig og sprang i luften. Hallo? Imens jeg arbejder med sådan noget lava. Hallo? Den kommer også sådan her. What the fuck? Jeg har fundet mange diamanter, guys. Er det nede i den der lavahul? Er du... fuck. Shit. Frame per second lag. Rasmus, jeg kan se noget cobblestone, som jeg er rimelig sikker på, du har placet. Kan du se flere diamanter, eller hvad siger du? Jeg ved ikke. Hvad? Guys, jeg har 6 diamanter på mig. Har du? Jeg har også 3. Nej, pimrap. Nej, det er ikke pimrap. Mark, fuck dig, du har hakket ind i min hule. Nej. Jeg har 6 diamanter. Jeg dør nu, jeg er ikke flere foodbar. Du kan vist ikke dø. Jeg tror ikke, vi har ikke slået hard mode til, har vi? Cookies. Kom op med nogle cookies til mig. Undskyld til mig. Hvorfor skal du sige undskyld? Rasmus, lad nu være. Vi spiller ikke sådan noget fucking. Okay, ja. Giv dem til mig. Ja. Og jeg får frame rape, og det er sikkert pisse irriterende for dem, der ser på mig, sidder og får frame rape. Yeah!
Det behøver du ikke at lave en sang ud af. Du må stoppe med det der. Eller sådan en, der laver en remix af det. Og det kunne egentlig være mega sejt. Okay. Så hvis der er nogen af jer, der kan finde ud af at lave en remix af mig, der siger, så må I gerne gøre det. Okay, guys. Jeg fandt en masse bøffer i et skab. Jeg har 6 diamant. Jeg går tilbage nu, før jeg dør. Ja, kom tilbage. Vi går alle sammen op nu. Nu har vi nok ressourcer, synes jeg. Hvem fanden har taget mine bøffer, mand? Hvorfor må jeg ikke få nogen selv? Ligesom med iron, kigge op ad trapperne. over til mig selv. Så kommer der en gøjler og tager alt det iron, jeg lige har sat over. Jeg er selv sat 10 år, som I skal... Lad nu være for helvede med skin. Vi er alle sammen om det her. Hvor fanden er mine bøffer, Emil? Dem har jeg, og jeg er gået op. Hvor fanden er vejen tilbage? Jeg kommer og slagter dit røv med mit wooden sword. Du kalder det sword. Ja, det hedder også et sword. Nej, det hedder sword. Det hedder et sword. Et sword. Du er ikke et stunk W, vel? Jo, det Det hedder et sword. Du er ikke et stunk W. Jo, det er, Mark. Nej. Holy shit, fuck. Har du virkelig ikke fulgt med i engelsk? Jo. Kalder du ikke noget, der er stunk W. Kalder du det så også en knight, i stedet for en knight? Nej. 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 Hvorfor er der alle mulige stumme bogstaver? Hvorfor er der alle mulige stumme bogstaver i dansk? Knight. Jeg har aldrig hørt om stumme bogstaver. Fuck snakker. Har du aldrig... Hvad så med... hvad? Sprang du lige sådan første klasse over? Ja, det er jo dansk. Vi snakker om engelsk. Du har ikke lært dansk, eller hvad? Se, hvad siger jeg igen? Det er det som en indvandrerven, Mark. Jeg er mere dansk, end du er. Hvordan kan du være mere dansk, end han er? Ja. Okay, alle sammen skal op af minerne nu, for nu laver vi et hus. Du skulle da lytte. Ja, nu vær med at skændes bitches, mand. Knight. Nej, vi diskuterer ikke engang. I skændes bare. I griner, I mobber faktisk bare, vil jeg sige. Okay. Det er top, fordi jeg er mere humor, end du har. Okay. Hvad? Hvad? Der blev jeg lige lost. Jeg går rundt. Lad nu være med at diskutere og sidde og snakke om racister og sådan noget. Det. I fucking inappropriate. Okay, kom op. Alle sammen kom op, fordi nu skal vi lave hus. Jeg er i gang med at fælde får. Jeg fælder får! Fælder. Faktisk så tager jeg dem bagfra i røven. Det er sådan lidt noget. Jeg nakker bare grise, så jeg kan få min egen bøffer og Emil keyjacker dem igen, mand. Måns, du kan se på YouTube-videoen nu, hvordan jeg så spiser de bøffer. Spiser mine bøffer. Jeg bliver først lige nødt til at finde ud af, hvordan fanden jeg kommer hjem. Ja, det kunne jeg tænke på for noget før, Rasmus. Ved at gå i gang. Jeg ved ikke lige, hvad for en gang jeg kom fra. Okay, jeg har en lige light grey wool. Wool. Jeg kunne her godt tænke mig at se en af de der templer. Jeg har set en, jeg har fundet 2 i virkeligheden. In real life har du fundet 2 ørkentempler. Nej, okay, in real life Minecraft. Det er faktisk ret godt gået. Legit Minecraft, der har fundet et. Jeg fandt det på min single player. Det var allerførst, jeg spawnede lige ved sådan af et jungle-tempel. Det var mega nice. Så jeg fik en hel masse skulder og en masse blå tæpper og... En masse blå tæpper. Skide pærser. Det der, det er en, hvad er det nu, det hedder? En intern joke. Ja. Det er ikke på grund af, at jeg kan lide pærser. Det er fordi, at vi spiller Tekken nogle gange. Og så har vi sådan en tøpper, hvor vi er pærser. Du kan være klar. Jo. Nå, forresten, hvis I gerne vil have story time with Magnus, så skal I bare... Så skal du se min film, den her video 3000 gange, så overvej. Ja, når den her video får 10 seere, så laver Magnus story time. Ja. Dig, Henrik fra Aarhus. Du skal se den her video 3000 gange. Nej, 10 gange. Altså, Henning på 40. Henning på 40. Vi ved, du ser den her video og prøver at farbe til den. Det kan du ikke. Ja, Henning. Du skal da være med at farbe til vores videoer forresten. De må da faktisk gerne, men du bliver nødt til at skrive, hvem det var. Det er en minigris. Okay, kom lige ud til der, hvor vi startede. Jeg er tilbage. Hallo, alle sammen, kom lige tilbage til der, hvor vi startede hele Minecraft-tingen. Jeg prøver at komme tilbage. Nå, der. Jeg er tilbage, og jeg er ude på landet for at vinde. Og det eneste, altså, jeg har en masse uld på mig, og jeg er klar til at lave et hus. Jeg tror bare, jeg laver også en hel masse kakkelovne. Hvorhen var det nu, vi havde hus? Der, hvor vi startede. Der område hernede, hvad skal vi? Bare gå derhen, hvor vi startede, okay? Ja, jeg er med. Jeg er sulten. Det var fandme fail placet, det der. Du er altid sulten. My sword is amazing. Give it a lick. Emil. And it will slice your tongue, eller tugge. Rasmus, du vil godt optage det her, ikke? Sulter du? Emil, prøv at se. Nå, her skal du have en bøf.
Men nu bliver vi nødt til at bygge et hus, og vi skal have havudoversigt. Nom. Og jeg hader det her regn, for det får mig til at lagge af helvede til. Rasmus, skal du ikke lige få weathermod eller sådan noget? Og og på et eller andet tidspunkt, så laver vi sådan noget gøjl. Slet ikke det, vi gør lige nu. Nej, vi er meget seriøse. Jeg snakker om meget seriøse problemer. Ja. Du kan bare skrive ned i kommentarerne, ligesom spørger Kasper. Hvis jeg har et problem, så diskuterer vi det. Ligesom spørger Kasper og alle mulige andre ting. De der mongoler, der er helt blæst. Max, det synes jeg ikke, du skal kalde spørger Kasper. Spørger Kasper. Lad nu være, Mark! Du ødelægger vores YouTube-image. Nå, men er det stadig sjovt? Ja, det er nu i det. Han er det random, men det er stadig sjovt. Og vi kan godt lige spørge Kasper, han er fucking underlig i hovedet, men det er sejt. Nej, Alexander kan lave sorte humor. Ja, var det sjovt? Det var ikke sjovt. Nej, du er ikke sjovt. Du er inappropriate. Nej, jeg ved det. Er sort humor. Jamen, jeg må også sige, at Alexander han er helt sort. Det var virkelig inappropriate det der, og jeg viser det her til Alexander. Og så var der tæsk, Rasmus. Jeg ved, du får tæsk af Alex. Alex? Han får i hvert fald han tæsker mig sgu lige meget hvad. Okay. Ja, fordi han kan. Han gætter med at tæske normalt. Det eneste, han ikke kan vinde over mig, det er, at vi har en gulvkamp, som ingen har vundet indtil videre. Hvad? En gulvkamp. Det lyder virkelig erotisk. Ja, de ja, ligesom selvfølgelig lyder det erotisk. Ikke erotisk! Erotisk! Rasmus, synes du kan ikke benægte, du siger ting i det her. Nej, det ved jeg godt. Jeg ved det godt, jeg siger forkert. Erotisk. Jeg glæder mig til, at du siger et eller andet fail, og så giver du ikke indrømme, at du sagde det fail. Og så har vi bevist den her gang. Det er så sjovt. Vent, hallo. Tjek lige timeren, by the way. Vi skal have fængselsvinduer. Kom her. Bring me that ass, Kleber. Bring me that ass. Er der ikke nogen, der lige kan lave en dør? Det her er et virkelig unødvendigt tidspunkt at få framerate på, når jeg kæmper mod Creeper. Lav en dør. Lad være med at give mig blowjobs. Bare lave en dør for helvede, knægt. Jamen, det må du ikke sige sådan noget. Undskyld, små børn. I skal ikke... det der blowjob, det betyder, du skal ikke give mig en kage. Det er en Pokémon. Det er en Pokémon. En Pokémon. En Pokémon. It's extra plasma. It's extra plasma. Rasmus, lav nu en dør for helvede. Fail number 3. Den Pokémon. Den hedder... Der er faktisk også en Pokémon, der hedder Squirtle. Og alle jeres små børn, der ser det her, fordi vi regner med, at vi populære blandt de mindreårige små ginger kids. Ja, så synes det er sjovt, at vi siger tissemand nogle gange. Det er Magnus, han har en fetish med at sige tissemand. Og fetish, det er også en Pokémon. Aha. Altså fetish for tissemand er... Hvad fanden indgår det? Fuck, snakker du nu? Ligesom læder og latex også en Pokémon. Nej, er det? Oh god. I'm getting wet. Det kunne godt være. My friend. Og se om jeg faktisk... Nej, det kunne det fandme ikke. Det kunne godt være en Pokémon, der hedder latex, måske ikke læder. Men... Okay. Hallo, de har lavet en Pokémon, der hedder Squirtle. Ja. Squirt. Okay, nu ved Squirt betyder også at sprøjte, ikke? Ja, men du ved hvad, så kan det, du ved hvad. Og den vand-Pokémon, den sprøjter med vand. Ja. Hvilket? Okay, jeg stopper med at tale. Okay, vi bliver nødt til at stoppe episoden nu, okay? For nu er der gået 15 minutter. Så okay, jeg trykker på F7. Se,